Vi sidder her på Ripplenæs med Jonas og Hore. Jonas, først og fremmest velkommen hjem til Danmark. Du er lidt overraskende, så stoppede Bergamo Basket samarbejdet med dig. Hvad har de givet dig af forklaring til det? For mig er det ikke umiddelbart overraskende. Hvad hedder det? Og det er et godt spørgsmål, fordi det skete sådan ret lige pludselig, selvom jeg egentlig godt vidste, at det godt kunne ske. Det kom ikke bag på mig. Jeg havde godt hørt om snakken, at det var en mulighed, at man ville slippe mig, hvis tingene ikke blev ændret, og det ikke blev bedre. Så det skete efter min sidste kamp, som var den 20. januar, hvor vi tabte hjemme mod Treviso. Jeg havde en rigtig god kamp, og så ugen efter træner jeg videre. Og så tror jeg, et par dage inden vi spiller vores næste kamp ude, vælger træneren og sportschef at komme hen til mig efter træningen, tager mig til side og siger, at altså med papir og det hele, så skriver under, at de vil stoppe. Og det er træneren, der snakker. Det er ikke sportschefen. Men jeg ved godt, hvad der egentlig er sket, og hvad den rigtige grund er. Men træneren, det er ham, der snakker, og det er ham, der siger til mig, vi har valgt at skifte ud. Vi vil gerne have en ny spiller. Grundet, at vi mener, at spilleren har flere point i hånden. Og det er sådan lidt, jeg hører, hvad du siger, men jeg ved godt, hvad der ligger bag, og det ikke er det, der er grunden. Jeg har leveret selv, og der er mere i det, så jeg synes bare, det var ærgerligt for mig, fordi det var en god platform for mig at være og vise mig, og jeg havde masse kampe endnu, og jeg var lige kommet mig efter min skade. Jeg var lige kommet rigtig godt tilbage og spillede nogle gode kampe, og så er det der, de ligesom vælger at også samarbejde af. Så den argumentation der, han giver mig, var bare sådan lidt okay-agtig. Han skulle sige et eller andet, ikke? Men der var bare ikke hold i det, så vær ærlig up front, og du er endda sportschef med, så sige tingene til mig, som de er. Men det var de åbenbart ikke i stand til. Men efter det, jeg var dernede en måned efter jeg blev sagt op, skulle de finde ud af situationen, og hvordan jeg skulle afvikle ting og sådan noget. Så der fik jeg en masse input og viden, og fik snakket ud, og fik mærke efter, hvad det var, der skete, og hvordan de var. Fik en masse læring af at være i sådan en situation, og hvordan de dealer med ting endnu mere, ikke? Så det var bare en god erfaring. Det er lidt pudsigt at se tilbage på det nu her, efter jeg lige er kommet tilbage til Danmark og få fødderne på jorden og stresset lidt af og sådan noget. Så. Men som du lidt selv siger, altså netop timingen, den virkede meget mærkværdigt, det vil jeg så set udefra. Du spillede en af dine bedste kampe i sæsonen, hvor du scorede 19 point, spillede 33 minutter og startede selvfølgelig, som du gjorde i stort set alle kampe. Du siger, at du ikke var helt overrasket, men alligevel, når man spiller så god en kamp, og det kommer med en undskyldning og siger, at der er flere point i ham, efter du lige har lavet 19 point, det må da være mærkeligt at forholde sig til. Jeg synes ikke, det var mærkeligt, fordi jeg vidste godt, at grunden var til, at man ville af med mig. Det var på grund af sportschefen dernede. Var ikke særlig dygtig til hans rolle. Han var ikke særlig hverken samarbejdsvillig, dårlig til at kommunikere, snakke med. Og så var han sådan rigtig primitiv, du ved. Han kunne ikke, den måde, han arbejdede på, smittede rigtig meget af på hele staff og hele organisationen og spillere. Og gjorde bare folk utilpas, og det var svært for folk ligesom at bonde og finde sammen og så få succes. Så der var en masse pres på for ham, ikke, der smidte af på os andre. Jeg havde jo som sagt, som du siger, leveret en kamp også. Jeg havde kampen spillet et par gange med 30 point, eller 29 point var det en af kampene, ikke? Men hvad skal jeg sige? Det er bare, det er sjovt at se, fordi jeg ved jo godt, det ikke er mig, der er grunden til, at holdet ligger nederst i ligaen, fordi eftersom det er, de alligevel har skiftet ud, efter jeg er smuttet,
hente en ny spiller en erstatning for mig, så er holdet stadig tabt. Og det er ikke fordi, han, jeg tror, han har spillet 6 kampe nu, han snitter 16 point eller sådan noget, og 7-8 rebounds. Det er ikke meget mere end mig. Og efter det har de stadig blevet ved med at tabe, og de har skiftet en anden spiller ud også. Og det resulterer i, at de heller ikke vinder, og efter det, så er de også valgt at skifte træneren ud. Og det siger jo bare noget om, at der er noget andet, der går galt i klubben. Det er ikke individuelle spillerne, der gør det. Der er en større sammenhæng med måden, hvorpå de arbejder. Og det havde jeg godt set inden og sådan noget, og var godt klar over, hvad der var grunden til, at holdet ikke havde succes. Så jeg stod bare fast i mit arbejde. Altså, jeg gjorde mit, arbejdede professionelt, spillede 100% med hjerte, gjorde alt for at vinde, og var stabil. Jeg leverede godt, man kunne ikke sætte fingre på mig. Så derfor var jeg sådan lidt med den der undskyldning, vi leder efter en spiller med flere point i hånden. Det er der ikke noget hold i, hvad hedder det. Så nu har de valgt at fyre træneren også, ikke? Som kom hen og sagde det til mig. Så. Og jeg kunne godt mærke på, træneren, og jeg kunne godt se, at det ikke er det her, det handler om. Der er noget andet. Så jeg synes bare, at det er sørgeligt, og det er synd for klubben på en eller anden måde, at de har en leder, der sidder der, der ikke formår ligesom at skabe noget positivt og succesfuldt for klubben. Vi har også spillet en masse kampe jo under sæsonen, hvor vi har været i overtid. Og vundet en kamp derpå, men vi har også tabt en masse kampe i slutspillet, ikke? Og efterfølgende, da jeg smuttede, der var de også i overtid og taber stadig. Så det er ikke fordi, at de henter nye spiller ind, og så han switcher det hele over. Der er mere i det. Så skulle virkelig være dygtig, hvis det er på den måde. Og, ja. Så i virkeligheden så havde du måske, i stedet for at skifte flere forskellige spillere og trænere ud, har det måske været en bedre idé at skifte sportschefen? Jeg vil mene, at han ikke var særlig god for at bærke mod basket i hvert fald. Så helt klart, altså jeg kunne, hver gang jeg havde problemer med nogle ting, eller med ham, så blev jeg nødt til at gå til GM, som er over ham, og sige, hey, sådan her tingene, jeg mener det er det her, og hvad kan vi gøre sammen for at lykkes? Fordi den anden mand, han er ikke, altså, han var heroppe hele tiden i det røde felt, altså man kunne ikke tale fornuft med ham. Så hvis du arbejder sådan, så er det jo svært at samarbejde, og så kan man ikke hjælpe hinanden jo. Så jeg mener helt klart, at meget af det har selvfølgelig at gøre med måden sportschefen er, men selvfølgelig også holdet. Altså, det var et hold, der lige var rykket op fra CB i 3. division og rykker til A2, ikke? Som er 2. division, og alle de spillere, der kom, de italienske spillere, det var jo spillere, som kom fra CB, spillere, der spillede A2, som ikke har så meget, du ved, niveau til A2, men backup spiller, ikke? Så det var en blandet gruppe af folk, og så mig og Solano, som var amerikaneren, der var hentet ind til at skulle levere og score 30 point plus hver kamp, for holdet skulle have en chance i hvert fald, ikke? Og det er jo ikke nemt bare lige at gøre det, selvfølgelig. Og især ikke, hvis du har støtte og sammenholdet med oppefra, du ved, men du bliver lagt under pres, og hvis du ikke leverer, så kan vi risikere at fyre dig, ikke? Så hvad hedder det? Men det ligger vel også et ekstra pres på udenlandske spillere, som for eksempel dig, når der er en regel i CA2, om der kommer at være maks. to udenlandske spillere på holdet. Jeg skal lige have den igen. Sorry. Altså, det ligger vel også et ekstra pres på de enkelte spillere, at man så skal levere måske endnu, altså sådan overpræstationer en gang imellem. Altså, jo, både og selvfølgelig, du skal levere, og det er en del af sporten. Du har et ansvar, og den kamp tager jeg op. Det er ikke sådan, at jeg, altså, jeg er ikke noget imod, at jeg har det ansvar. Jeg skal jo levere, og jeg mener også godt, at jeg kan, og jeg har jo bevis, at jeg godt kan være på niveauet og spille godt og hjælpe holdet. Men det fungerede bare, det var ikke nok, det vi havde sammen. Altså det er selvfølgelig mega frustrerende og stressende at få at vide, at sportschefen snakker til dig og siger, hvis det er, at du ikke leverer, så kan vi risikere dig at fyre dig. Manden var sådan en type, der hele tiden, altså han talte ned til dig, ikke? Den måde, han ville have, at du skulle rette ind hele tiden, sådan han prøvede at contain en så meget, at du ved,
lidt ligesom, jeg følte mig lidt som en hund-agtig. Jeg skulle bare lytte, og hvis jeg ikke lyttede og gjorde, hvad der blev sagt, så var jeg på spanden. Selvom jeg godt vidste, hvad der var det rigtige for mig. Altså, da jeg blev skadet i starten af sæsonen, inden altså, jeg spillede én kamp, og så blev jeg skadet, fordi han har givet mig nogle forkerte indsål. Så var jeg blevet lidt overbelastet, og så blev jeg skadet. Så missede jeg en lille måned, 5 uger eller sådan noget. Jeg tror, jeg missede mellem 4-6 kampe. Så skulle jeg på krykker de første dage, fordi jeg kunne ikke gå på foden. Jeg havde fået strukket mit ledbånd i fodsvangen under foden. Og lige pludselig, altså, som han er, så altså, helt op i det røde felt også. Hvad skal der ske nu? Og du skulle opereres, og jeg tænkte, opereres hvad? Altså, jeg har bare fået strukket en muskel under foden. Hvad er det heller ikke? Og jeg har en privat fys, som jeg også snakker med, der havde, du ved, analyseret, og jeg har sagt, hvad der var sket, og alt sådan noget. Jeg kom til røntgen dernede og fys. Og lidt efter lidt, så kom jeg mig. Jeg fik det bedre af foden. Og jeg blev sagt, at jeg ikke måtte gå på foden. Og jeg skulle egentlig gå på foden. Den skulle mobiliseres, og den skulle stimuleres, og den skulle i gang. Den skulle trænes. Der skulle hormonpust i den. Den skulle aktiveres. Den skulle styrkes. Hvor de derimod siger, at jeg ligesom skal... Jeg må ikke gå på den, den skal have hvile. Og det er jo stik modsat, sådan kommer jeg jo ikke. Så det bliver jo ikke bedre af, det trækker mig bare længere tilbage. Så du kan godt se, det er en svær balance for mig, ikke? At stå i noget, hvor jeg bliver lagt under pres, og egentlig ikke må gøre det, der er rigtigt for mig, hvor jeg kommer mig. Så alle de der, jeg havde en masse kampe, som sådan noget der gjorde det svært for mig at samarbejde og snakke med sportschefen dernede. Hvad hedder det? Og det er bare en af de ting, der var, ikke? Og det er jo super vigtigt, fordi jeg var ude jo, og så skulle jeg tilbage, og det er altid svært at komme tilbage efter sådan en skade, ikke? Fordi du misser opstarten med holdet, og du skal lige spille dig ind og sådan nogle ting. Så det har været en turbulent sæson, helt klart. Vi snakkede med dig inden sæsonen, hvor du var meget, altså du gik virkelig, du snakkede meget om, at det var vigtigt for dig at finde det helt rigtige tilbud, hvor det hele matchede. Mm. Og det mente du, at du fandt i Bergamo. Hvis du sådan skal kigge tilbage, det er altid nemt at være bagklog. Men hvis du kigger tilbage, altså føler du stadigvæk, at Bergamo var det rigtige valg? Bestemt. Hvad hedder det? Jeg havde tilbud at blive i Schweiz og spille for Fribourg. Men jeg vidste godt, at jeg skulle videre til højere niveau, mere respekteret niveau. Få noget mere erfaring og vise mig på en større scene, så jeg kunne komme videre. Det var det perfekte sted. Det var et nyt eventyr. Jeg fik en masse ny læring. Og jeg tager hver sted, hver ny klub, jeg kommer til, som en ny udfordring og et nyt sted, hvor jeg kan udvikle mig. Fordi der er altid, du lærer altid noget på forskellige måder, hvorinde du havner. Der har altid været kampe. Der har altid været nogle idioter på et hold. Altid. Så det handler bare om at være klar og kunne stå i det og tage de der kampe der. Så jeg fortryder ikke. Det har været en rigtig lærer i sæsonen for mig, og jeg har stået godt. Og det er til sidst dem, der måtte trække sig og sige, vi bliver nødt til at gøre et eller andet her. Fordi sportschefen, han ville af med mig, fordi vi havde et dårligt samarbejde, og vi kunne vi kunne sammen. Så min kontrakt er stadig sikret. Jeg bliver betalt. Jeg har bare valgt ligesom at rykke hjem, så jeg kan få noget ny god energi ind og få fødderne på jorden, fordi der var ikke mere at komme efter dernede. Jeg kunne heller ikke få lov til at træne med holdet efterfølgende. Det måtte jeg ikke, og det viser også bare noget om den professionalisme, de har. Fordi jeg havde et godt forhold til træneren, jeg havde et godt forhold til spillerne, og jeg var cool. Det var med sportschefen, jeg ikke kunne. Så det er lidt mærkeligt, at han ikke tillader mig at holde mig i form og benytte de ressourcer, jeg har ved lejlighed og bil og være dernede, indtil jeg finder en ny klub og holde mig i, altså en måde at holde mig i form på, ikke? Så hvis han ikke kan det siger noget, at manden har det svært med at acceptere og altså bare, ja, altså. Der kan måske også snakke lidt om noget mangel på respekt fra hans side. Men hvad det, og også generelt fra klubbens side, så har de har ikke været så meget ude og fortælle noget om dit stop i klubben. Altså, betyder det noget for dig, at de heller ikke har vist dig respekt lige i forhold til det? Jeg tror, det har meget at gøre med, som jeg sagde før, at mange af folkene stager, for eksempel fysioterapeuter, vores styrketrænerleder og sådan noget der, og vores social media guy, er jo også påvirket af måden, tingene bliver gjort på. Folk bliver underlagt, undertrykt af den energi, sådan en mand kommer med og spreder i klubben, fordi han er meget sådan, du ved, hvis du gør sådan og sådan, så du ved ikke. Og så folk vil jo gerne beholde deres job, folk vil jo gerne gøre deres bedste arbejde, og bliver nødt til at lytte efter. Ellers så kan du tabe dit job, ikke? Så det gælder hele tiden om at kunne stå den balance og gøre det rigtigt og stå fast i sådan en pres der,
Så jeg tror ikke klart, det har noget at gøre med, at man har været usikker om på, om det har været det rigtige måske. Altså nu ved jeg ikke, altså jeg kan jo danne alle mulige tanker om, hvad der er det rigtige og hvad der er forkert, men jeg tror det bestemt, det har noget at gøre med, at man ikke vil have altså en afsked fra mig. Altså jeg blev nødt til selv at bede om at få lov til at sige farvel til holdet efter den efter den nyhed, efter træningen der, at man vil fyre mig, så blev jeg nødt til at sige til Stefano der, som var sportschefen, hey, jeg kunne egentlig godt tænke mig lige at sige tak, fordi jeg måtte være her, du ved, og det har været fedt at arbejde med jer, og jeg håbede på, at vi kunne slutte sæsonen sammen og nå vores mål, ikke at ryge ud, fordi det var det mål, jeg satte mig selv for, da jeg kom ind. Og så, det var nogle fede fyre jo, og man er nødt til at respektere det arbejde, man har lavet sammen jo. Og vise noget respekt på den måde, ikke? Og sige tak for denne gang, held og lykke fremover, og jeg ønsker jer det bedste. Og bare det, at jeg ikke kunne få lov til det, at jeg skulle presse den ind, altså når han siger, at du kan gøre det nu her efter træning, og folk har været i bad, og de fleste var gået der, ikke? Så det er ikke alle, der var der og sådan noget. Og, altså den måde, han gør, altså jeg synes bare, det er uprofessionelt, og Det er en lærerig oplevelse, bestemt at se, hvordan tingene kan blive gjort på. Men jeg fik heldigvis så lov til at komme dagen efter og trykke folk i hånden og fortælle, hvordan jeg har haft det, og hvordan tingene bare er held og lykke. Så. Det betyder selvfølgelig også noget at lige få en ordentlig afsked med alle gutterne og så videre, når man har delt så mange øjeblikke med dem. Men hvis vi skal vende lidt blikket væk fra klubben, og så mere bare på generelt sæsonen, og hvordan har det været, og hvilken erfaring har du fået af at spille i en god række som Serie A2? Det har været godt for mig, synes jeg. At se mig selv på det niveau. Det er jo en af de bedste liga, der er i Europa, ikke? Nok den bedste anden division, der er i Europa. Så det har været godt for mig at ligesom matche og se, hvor jeg egentlig står med toppen af nogle af de bedste spillere, der er derude, ikke? Og også blevet mere realistisk på, hvor dygtig jeg egentlig selv er. Hvor jeg kan nå hen. Hvad mine mål er. Jeg har fået lidt mere indsigt. Hvor jeg måske før har haft større visioner, sat baren lidt højere, end hvad der egentlig var realistisk. Så jeg tror, det havde været godt for mig for lige at finde mig selv og finde ud af, hvad skal du egentlig? Hvad er dine fremtidsmål og planer? Hvad kan jeg? Hvad tror jeg selv på? Og sådan ting. Og så er det bare været fedt at være i Italien. Altså, jeg har ikke spillet i Italien før. Møde nogle nye mennesker. Få nogle nye udfordringer. Blive en bedre basketballspiller. Det kan jeg helt klart se. Hver gang jeg vender hjem i landsholdet, så kan jeg se, hvordan jeg har rykket mig. Jeg kan mærke det, når jeg spiller mod andre spillere. Jeg kan mærke det på andre spillere, når de taler til mig, når jeg spiller med dem. Det har bare været, at jeg ikke har fået nok, kan man sige. Men nu kommer der nogle nye ting senere, som jeg må tage højde for. Så. Nu er der stadigvæk noget tilbage i sæsonen. Nu snakker du lidt om, at du er lidt mere opmærksom på, hvad der er realistiske mål for dig. Mm. Hvad tænker du, altså, hvad tænker du både i forhold til resten af sæsonen, men også bare generelt i forhold til din fremtid? Hvor vil du gerne nå hen? Altså, lige nu har jeg nogle personlige og praktiske ting herhjemme, jeg lige skal have fået styr på, og det passer egentlig meget godt, at jeg lige kan få en break fra sæsonen og komme hjem og få styr på mig selv. Fordi det hænger meget sammen med, hvordan jeg har det uden for banen og hvordan jeg spiller på banen. Og så samtidig, som jeg sagde, så er jeg fuldt lønnet, så jeg er ikke travlt med at gå ud og finde et eller andet hold, bare for at spille. Jeg har en fin løn, og jeg har en god kontrakt, så jeg har det meget godt. Jeg blev tilbudt at tage ned til Belgien til Liège og træne med 2 uger der. For at holde mig i form, men også fordi de kunne tjekke mig ud, om jeg kunne være interessant for dem. Men hvis der ikke er noget konkret, noget ordentligt på bordet, der virker interessant, så er det bedre med at vente og få styr på mit shit. Så der har stadig været lidt snak også om Polen og sådan noget der. Så jeg tager det lidt sådan stille og roligt og prøver lige at få styr på mig selv. Det har jeg haft behov for efter sådan en hård og mental og fysisk sæson. Så det er mere næste sæson, jeg tænker lidt på, i stedet for resten af sæsonen her. Men man ved aldrig, fra den ene dag til den anden, så kommer der et eller andet. Det er sådan, det foregår, ikke? Så det handler jo bare om at holde sig klar og være i form, ikke? Og være parat.
Hvad gør du så personligt lige nu for at blive ved med at holde dig i form og holde dig parat til, hvis der nu skulle komme en mulighed, men også bare generelt i forhold til næste sæson? Jamen, jeg træner, jeg er fitness, jeg styrketræner, jeg løber intervalløb hele tiden, har pulsen høj. Det er det, der er vigtigst for mig. Altså, selvfølgelig med basket og sådan noget, jeg har været heldig at få lov til at træne med Hørsom. Jeg har den mulighed, og Wolfpack har også kontaktet mig, så det er bare super taknemmelig for, og super fedt, at der er nogen, der støtter op og åbner døren for mig, når jeg er hjemme. Ikke? Men samtidig så har jeg... Så jeg godt kunne mærke, at jeg ikke har været motiveret, efter jeg er kommet hjem. Jeg har ikke haft behov for... Jeg har ikke haft lyst til at træne. Så jeg er bare mere fokuseret på familie, finde mig selv i, komme ind i mig selv. Og så selvfølgelig, jeg skal jo hele tiden være klar, så lave det meste, jeg kan. Ikke? Styrketræne. Hold formen med lige. Det er det vigtigste. Touchet, det er der. Det kommer igen. Det kommer hurtigt. Det sidder på ryggraden, ikke? Så, men... Tror du, det kan have nogen betydning for dig, hvis ikke du spiller resten af sæsonen i en klub, i forhold til landsholdets kamp her til sommer, i forhold til din form? Det er jo selvfølgelig altid noget andet. Baskettræning frem for fitness og løb selv, det er en anden form for træning. Så... Men altså, nu kan man jo bare se, efter jeg blev fyret i Bergamo der, så var jeg ude af... rutinetræning i en måneds tid, hvor jeg ikke trænede regelmæssigt. Hvor jeg så havde et par træninger med landsholdet, og så havde det kamp. Og der så jeg fint ud, synes jeg. Så det har selvfølgelig en betydning, men det er selvfølgelig vigtigt, at jeg hele tiden holder formen ved lige og står stærk, hvis der kommer noget. Men jeg er ikke bekymret i form af landsholdsperioden. Jeg ved godt, at jeg nok skal på et eller andet tidspunkt her i den kommende tid, skal jeg nok begynde at træne lidt basket igen. Det kan jeg mærke. Jeg er også ved at være parat nu her. Så jeg ser bare frem til sommer med landsholdet, og det skal nok blive interessant. Du snakkede også lidt om det tidligere, at du har efterhånden været rimelig berejst. Du har været mange steder. Du har været på Cypern og i Belgien. Du har været, ja, du har været mange steder rundt omkring efterhånden. Litauen og nu Schweiz, og så nu Italien. Du har også været i Danmark, hvor du både har spillet i Horsens og Bakken. Kunne det komme på tale måske allerede at vende hjem her til sommer? Nej, ikke umiddelbart, når du spørger mig. Jeg ser Danmark som en god mulighed for altid at kunne vende hjem og spille her, hvis jeg vælger, at der skal ske andre ting i mit liv. Så er det fedt at få lov til at komme hjem og så stadig finde et hold at kunne spille her. Men udfordringerne for mig, det jeg gerne vil, det er, at jeg vil gerne konkurrere ude. Det er højere niveau, der er mere konkurrence, der er højere løn helt klart. Det er federe for mig, fordi jeg får set nye ting også. Altså, jeg har været i Danmark, jeg kender godt Danmark, det er det samme. Så jeg ved godt, hvad jeg har herhjemme. Så det er et godt spørgsmål, når du spørger mig, for jeg spørger lidt mig selv. Hvad er det egentlig, der får mig til at være ude? Men der igen, det der eventyr, det der udfordring, det er ikke nemt, som folk tror at være derude. Der er altid en bagside af medaljen, som jeg sagde til dig før. Men det er helt klart, udfordringen presset, du skulle kunne leve op til noget. Og så er det jo fedt at konkurrere og spille med de bedste, ikke? Og møde nye mennesker, møde nye folk og være derude. Det er fedt. Det er super fedt. Hvad synes du, hvis du skal snakke sådan lidt om i forhold til sådan fordele og ulemper ved både at være hjemme, men også i forhold til at være ude i udlandet? Tænker du basketmæssigt, eller hvad tænker du? Jeg tænker på det hele. Det er det hele. Som sagt herhjemme, det er et andet niveau. Der er 8 hold i ligaen, og der er 2-3 hold i toppen. 4. Nu er det længe siden, jeg har været hjemme, men jeg ved, der er nogle bundhold. Og så er der midten er sådan lidt forskellig, og så er der tomme, ikke? Ja, nu skal jeg passe på, hvad jeg siger her. For eksempel, hvor jeg var nu i Italien, der er der jo cirka 15-16 hold. Hvor det hold, jeg var på, Bergamo der, lige var rykket op og var underdogs og lå i bunden. Men vi kan stadig spille lige med alle hold og topholdene og give kamp til stregen. Og være ved at vinde. Folk skal spille op. Folk skal bringe deres A-game. Du ved.
Der er ikke noget, der er let. Du får ikke ting serveret på et sølvfad dernede. Så helt klart det, at der er mere hype omkring, det er mere respekteret, det er større dernede. For eksempel, vi får sunget nationalsang inden hver kamp, ikke? Du skal tjekkes ned i locker room af de tre dommer, af alt det, at der er tjek på, du har det rigtige på, og du må spille med det og det, ikke? Og, altså, det der med, at du rejser dagen inden og på hotel og er sammen med holdet, alle de der ting, ikke? Altså, hvor herhjemme, der, det er ikke helt på samme måde. Altså, det er jo bare, det er større derude. Altså, det... Ja, jeg er også godt svært ved at tale om det, fordi jeg er herfra, og jeg vil heller ikke sige dårligt om Danmarks, om dansk basket, men det er bare ikke, det er ikke tilfredsstillende for mig. Altså, jeg kan få mere derude, og der er mere derude for mig, så hvorfor ikke tage det? Hvis vi lige skal komme med en afstående kommentar. Hvis du selv skulle vælge et land, nu har du været i mange, et land, du ikke har været i nu, hvor kunne du godt tænke dig at prøve at komme hen og spille? Der er mange lande, jeg godt kunne tænke mig at spille i. Jeg tror, det ligger lidt mere i, hvad der er bedst for mig. Hvad folk har at tilbyde, selvfølgelig. Men altså, jeg er ret sikker på, at jeg nok skal ende i mange forskellige lande endnu. Men jeg tror, det mere handler om for mig, hvorhen jeg kan trives godt, hvorhen jeg har en god løn, og hvor det kan blive et nyt eventyr for mig, og hvor jeg kan blive bedre, hvor jeg kan udvikle mig. Det er helt klart det handler om. Blive bedre, udvikling, trives godt, og så have en god løn. Det skal bare spille. Tak skal du have, Jonas Sohor. Og så tak til Ripleness for dejlig lokation her på Øresundsvej nummer 1.